Hej med jer derude. Jeg har valgt at lave den her lille video, hvor jeg gerne vil vise lidt om, hvad jeg har været ude at investere i. Jeg har købt en drone. En rigtig lækker DJI Mavic Air. Super nem at bruge, og rigtig sjov og let at flyve med. Og hvorfor har jeg så det? Jo, jeg har valgt at købe den, fordi jeg gerne vil lave nogle rigtig lækre videoer her på kanalen, og nogle videoer, som giver en bedre præsentation, end hvis jeg bare render rundt med mit håndholdt kamera eller min GoPro. Her der kan jeg komme i højden, og jeg kan lave nogle rigtig, rigtig gode billeder. For at flyve sådan en lille en her, så kræver det, at man har et dronetegn. Det kan alle få. Det tager et par minutter, så har man sådan et. Det er gratis. Det giver nogle begrænsninger, og hvis man vil lidt mere, så kan man gå ind og købe et dronebevis. Og det koster, jeg har set, det ligger til omkring 5.000 for det billigste. Der gør det også, at man må flyve højere, man må flyve tættere på tingene, man flyver over folk, og en hel masse andre ting. Der er jeg ikke kommet til endnu. Jeg har købt den, og jeg hygger mig med den nu. Og jeg har været ude at flyve her lidt til aften, og det er der kommet nogle rigtig lækre, rigtig lækre optagelser ud af. Dem vil jeg vise her til sidst, så I ligesom kan se, hvad kan sådan en her. Det er som sagt første gang, jeg flyver med sådan en, så man kan sige, det er ikke helt, helt perfekt og uden fejl eller noget, men jeg synes selv, at det bliver meget godt, og jeg tror, det man skal lægge mærke til, det er mere kvaliteten af, hvad sådan en her, hvad den kan levere. Det er jo sådan, at når man har sådan en drone, så er de her regler for, at jeg må ikke komme over 100 meter i højden, før jeg skal have et dronebevis. Jeg må heller ikke flyve tættere på end 50 meter fra en by. Og der er nogle forskellige ting, men det som der er værd, det synes jeg egentlig er ganske fint nok nu her indtil videre. Jeg beklager, hvis det ryster, det er fordi jeg sidder med et håndholdt kamera op ovenpå. Og ja, så derfor er der lidt rystelser. Hvorfor? Ja, grunden til at købe det her, det er jo selvfølgelig fordi jeg gerne vil lave nogle lidt mere lækre optagelser her på kanalen. Noget, som gør det lidt mere lækkert og lidt mere spændende at kigge med, i stedet for mit omtalte håndholdte kamera. Så kan man komme lidt eller få nogle andre vinkler på. Derfor så har jeg valgt at købe den her. Som sagt, så skal man også have registreret den her drone. Men det koster sådan heller ikke rigtig nogen penge. Så det er egentlig nemt at komme i gang, og som sagt, jeg har været ude og prøve at flyve med den, og det har egentlig givet nogle rigtig, rigtig lækre billeder. Så problemet med den her er så, at den kun kan flyve i 21 minutter. Problemet var, at da jeg var ude at flyve, så er der noget, der hedder Return to Home, hedder det. Og det er sådan, at der hvor man sætter den op, der flyver den så tilbage, når batteriet er ved at være flat. Og det er super fedt, eller den flyver tilbage, når det er, man ligesom mister forbindelsen til den. Og det gør, at man har en hel drone, som man kan tage med hjem, i stedet for en, der bare falder ned fra himlen. Og jeg fløj, og pludselig så var det al den tid gået, som der var batteri til. Og jeg laver en lige sidste panorering rundt, og lige pludselig så siger den, at nu vender den tilbage til Return to Home. Problemet var, at jeg har gået et stykke, så derfor så begynder den her drone bare at flyve derudad, og jeg tager benene på nakken, før jeg så finder ud af, at ja, man kan faktisk trykke på cancel, og så stopper den der. Så jeg fik den ned i god behold, og ja, her sidder jeg med den. Så jeg vil vise de her optagelser, og jeg håber, at I synes, de er lige så lækre, som jeg synes. Så jeg vil sige tak.
fordi I lige kiggede med på den her lille, lille lidt anderledes video. Hvis I kunne lide den, så må I meget gerne skrive det her nede i kommentarfeltet. Hvis der skulle være nogle spørgsmål omkring det, så vil jeg da prøve så godt, som jeg kan, at svare på dem. Men hvis I kunne lide, så skriv det lige hernede i bunden. Og hvis I vil følge mig lidt, så må I meget gerne trykke på abonner. Og trykke på den der lille klokke, som gør, at man får nogle opdateringer, når jeg lægger nogle nye videoer ud. Ja, nyd billederne. Nyd optagelserne. Vi ses.